Hej alle sammen og velkommen til. I dag så skal jeg filme Interge nummer 2. Og jeg tænker sikkert, hvor er jeg henne? Jeg er inde på Bens toilet, fordi Ben han skal skide. Nå, men vi har 7 udfordringer her, så lad os tage dem fra en ende af. Lad os telefonvis med en ven og sige, du følger til England og bliver der. Hej. Det var meget vigtigt, at du ikke siger det til nogen. Ja, jeg lover det. Til sommer, så flytter jeg. Hvor? Til England. Hvor? Ja, så og det er til sommer, til juli, så det er bare, jeg synes bare, du skal have det at vide. Okay. Jeg gerne vil arbejde videre på min YouTube-kanal og lave musik og sider. Jeg ved godt, det er en dum ting lige nu, men jeg vil gerne arbejde på det. Det er ikke lige nu. Spørg en dame om, hvor chaleurstationen er henne. Du står der er 10 minutter fra. Chaleur er langt væk herfra, så jeg tror bare, vi går ind til Lønne i Tørstrup. Hej, undskyld. Jeg er her. Kan du sige mig, hvor stationen er? Ja. Udfordring til tør. Du drikker en Monster Red Bull af andre energier, der kan finde sammen med mælk. Okay, jeg tror, vi starter med Red Bull. Jeg græder det her. Det her er klart. Den her med mælk smager bedre end den her med mælk. Men det er lige ulækkert. Jeg udfordrer dig til at drikke vand på hovedet. Jeg er ikke så god til at stå på hovedet, så derfor tager vi bare vandet. Læg headset / høretelefoner i øret og lad som du lytter til en akavet sang, der er rigtig. Og så syng dem højt, imens du går forbi på gaden. Jeg tror, vi gør det i metroen i stedet for. Yes, I just can't get enough of you. Spis en ske kanel. Ben, hen kanelerne ske. Okay, boss. Den dejlige sild. Så har vi kanel. Tak, Ben. Du vil snuske. Og så har vi en ske. Jeg kan godt lide, at jeg bare har risengrød, men det her, det er bare, jeg tror, det er mærkeligt. Og den sidste er, hæld cola ned af dig selv. Jeg tror, jeg får lydet til det. Lydet! 3, 2, 1. Og nu! Jeg føler mig dum. Jeg er 19 år dreng, der gør det her. Jeg vil gerne sige tak, fordi I så med. Og det her, det var smertefuldt. Det var meget værre end 1'eren. Så jeg synes, I skal give 75 likes, før der kommer 3'er. Tak, fordi I så med. Vi ses.